Dejligt, og velkommen til Benjamin, som vil spille for os. I kan jo vente med at klappe, til han har spillet. Vi spiller en sang, der hedder Shape of My Heart, som Jan skal synge. Klapper først er bagefter, fordi hvis nu lige går godt. ja, det er jo en stensang. Jeg tror faktisk, nej, jeg må lige være bilde folk ind, at det var dig, der havde foreslået mig. Men jeg tror faktisk, det var dig, der foreslog mig. Ja. Og så få. Jamen, det var sådan, det var. Men lidt inspireret af noget, det andet, du synger. Nå, men i hvert fald, og det er kun Smooth, der synger det her arrangement. Mindre nogen har stjålet. Nå, værsgo Benjamin. Shape of my heart.
North and south to Quilago, love for sale.
Sade med Smooth Operator. Nu kommer der også en god gammel klassiker fra 80'erne, tror jeg. Sweet Love med Anita Baker. Eller i dag bliver det så Mathilde. Men det er mindst lige så godt, synes jeg. Sweet Love. Og vi skal have en rigtig langsom tempo her, kan jeg mærke. Fordi det er snart rigtig sommer. Ja. Jeg har en lille dansefest. Yes. Okay. Er du klar, Benny? Ja. There's a fire.
Hvor de spillede den sådan langsomt med noget jazzorkester. Det er lidt den, vi leger i vores kor. Okay, vi kører lige en rundt. Og vi har Lisbeth her, som er styreslagets gang her. Yeah.
har det ret dejligt. Og vi kan også præsentere Nana, som jeg har koret sammen med, som sidder der og gemmer sig med. Hej! Hvad siger du, Jan? Er det også igen? Ja, han er det også. Nu vil vi gerne synge noget blues. Ikke? Dig og mig og hele koret. Så trykker vi. Okay. Oh,
I guess I was wrong. Så er det lige for jer, for det er bare peace, joy, love. Og ellers så jammer man, fordi det er gospel, så man må godt preache lidt, hvis man har noget, man skal ind. Så den kommer her. Contemplate, he brings me peace.
most amazing thing I've ever seen in life. I pray that honesty and humbleness will keep us safe, yeah. Just hold on and you will see that God, He works. Call Up Purple, og det har ikke noget med Prince at gøre, men det har noget med farven lidt at gøre. Yes, jeg tror det er sådan noget her. God is inside me and everything.
to me. When trouble comes to
me fight. It wasn't always right. And he said, girl, it's your Second Amendment. Oh, my dad said shoot.